aldrig. Det er nok mest til selvblanderen det her. Men det var bare sådan en lille juhu-oplevelse, vil jeg kalde det, jeg fik her forleden. Jeg skulle ned og finde en flaske i min pose med alle flaskerne. Det er en kammerat, der kom over og skulle have noget af min væske. Og ned i posen stikker jeg min hånd og finder ud af, at jeg har faktisk en mere tilbage af dem her. Jeg ved, der er en del af jer, der kender dem allerede. Men til jer, der ikke kender dem, de er fandme fede. Hold kæft, det er en god flaske, mand. Sammenlignende med en almindelig, ja, den er på 50 ml. Det er også en 50 ml. Der er altså noget forskel i bredden. Nem at have stående inde i skabet. Ding, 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 ding. Jeg kan sammenligne det med 3 stykker her. Og 2 af de andre. Det er fandme næsten samme pris, jo. Eller samme plads. Det er ikke en reklame, at jeg skal lave for noget som helst. Jeg synes bare, at det er en fed flaske. Og du kan få den nede hos Bolsjehuset, nede hos Lonnie. Så når der lige været inde og bestille fede aromaer. Jeg er nemlig rigtig stor fan af hendes aromaer. Tag et par stykker med. Det er sgu en god flaske. Og den kan ligge nede i lommen, fordi den er så smal i det. Når du får den, så ser den sådan her ud. Og tænker du, hvor er studsen henne? Den sidder oppe i låget. Jeg kan nok ikke rigtig se den. Den sidder oppe i låget. Når du skruer den på, så sætter den sig fast. Skal vi lige prøve at se her. Det er sådan en spids her, der sidder på. Super nem at fylde op. Men det var bare for mig. Jeg lægger sgu et link til den, for jeg synes simpelthen, den er genial, den her flaske. Så det var bare det for mig. Det var bare sådan lige, ja, jeg synes, den er fed. De er godt derude, og op med dampen.